Hvad så guys, og velkommen til 19. december. 19. december, ja. Næstens hemmelighed. Og vi står her med juletræet. Vi står her med juletræet. Der er spredt inden. Der er spredt inden. Og vi skal befri ham nu. Vi skal høre hans historie og se, hvad han har. Der er ikke en hvid jul, ikke en flæskesteg. Der er kun 0% at tælle dig og mig. Ja, yeah, for nissen han har taget og gemt det hele. Og han gider bare slet ikke at dele. For han har taget det hele. For han gider ikke at dele. Nu har nissen stjålet al vores alkohol. Så nu går lille mand og store mand jo snart kold. Jeg savner bare at kunne tage mig en tår. Men der bliver ikke juleøl i år. Og det bliver mor og far jo skide ked af. At de ikke kan få juleøl til middag. Far plejer at sidde med den i hånden. Men nu har nissen jo ødelagt juleånden. Nissens hemmelighed. Det kan ikke bare være. Du må være juletræet. Ja, ja. Hvad er det her? Det er næsten lige. Og det er store, han er lille mand. Ja, det er os, der er på jagt efter næsten. Ja, det kender jeg godt. Jeg har hørt om det. Okay. Jeg tror måske, næsten er bange for os. Ja. Ja, men han er begyndt at blive lidt nervøs nu. Ja, det er det. Men det er ham, der har spærret dig inde. Ja, det er. Men det, hvorfor har du spurgt herinde? Jeg drak alt for meget, jeg tager i går. Oi! Ja, nej, der står jo en flaske hernede. Der er en snaps. Jeg vil jo rigtig gerne ud herfra. Okay. Og det går det altså ud på, at I skal have en lille snaps. Ja, og så går døren op. Okay, og hvad? Det er sikkert, du godt kan hjælpe os med at finde næsten, hvis du kommer ud herfra. Det kan jeg love dig for, jeg kan. Du har måske et kompas eller et eller andet? Ja, jeg tror godt, at jeg kan finde noget, der kan hjælpe. Okay. Og det kunne være det, det kunne være det final clue. Det kan være til at finde næsten, for jeg hørte at dig og næsten hedder gode venner før tiden, men ja, det er vi ikke længere. Okay, vi må lave en udfordring. Shit. For at befri juletræet. Ja. Det kan være også chance. Det må være for at befri juletræet og befri julen. Men jeg kan også sige til mine misværede, det er snaps. Næsten kender os for godt. Jeg kender os for godt. Fordi vi kan ikke lide snaps. Puha. Kan vi klare det? Lad os prøve. Okay guys, så vi har sat os her. Nisses udfordring. Tre snaps. Tre glas snaps til os hver. Vi skal det ned. For at få befriet juletræet. Vi ved ikke, hvad der sker, hvis vi klarer challengen, men døren må åbenbart gå op, tænker vi. Det er det. Det håber vi. Lad os bare tage det æstige gang. Og I ved, hvor meget vi havde snaps derude, så... Hvis I ikke vidste, så ved I det. Heldig lykke. Husk at drikke med. Dør vi, drikker vi. Drikker vi, drikker vi. Derfor drikker. Det var en. Allerede en for meget. Den her, den må fra Danmark godt få bagefter, men den skal vi ikke være i. Listen er lagt den sværeste opgave for os indtil videre. Det er det. Vi har bare at finde ham efter det her. Nej. Skål på det. Skål. To nødder. Oh! Næsten næste gang, så må jeg skal lægge en flæskesteg sammen med snart en afsted. Der er kun en ting at gøre, min ven. Er juletræet ud, efter vi tager det her? Hvad skal vi sammen? For juletræet og for julen. Og for Danmark og for alkoholen. Så Lars Christmas skal få noget alkohol tilbage til ham. Og skud i skål. 3. Okay guys, vi har klaret en snaps challenge. Så hvad sker der nu? Det ligner, at låsen her på den er gået op her. Vi kan endelig fri. Oi! Han er fri. Tusind tak. Tak, I klarede challengen. Det var meget udfordrende. Det var meget, meget udfordrende. Det var nok den sværeste tid på julen. Ja. Jeg kan nu overrække den ting. Hvad er det for noget? Det er, den peger helt derhen, hvor... Det er måske kompasset til nissen. Det er kompasset. Det er et meget specielt kompas. Ja. Det er en ting, der er blevet brugt næsten magi imod. Så derfor virker det som kompasset.
Okay. Men jeg tror måske, at magien hernede får den til ikke at virke hernede. Ja, der er dårlige signaler. Ja, vi skal ovenpå. Ja. Men det kan jo lede os hen til nissen. Det kan lede os. Det er nu, det sker. Nu finder vi nissen. Nu finder vi nissen, og nu sætter vi alle alkoholen tilbage. Vi siger tak til juletræet. Tak. Og nu er det frihed. Yes. Og nu er det frihed. Yes. Og sørge for, at der kommer jul. Så jeg håber, at det er godt. Og få noget snaps, ikke? Så er lidt alkohol tilbage. Ja. Jamen, tak for at I så med. Vi ses igen i morgen.